et projekt om fosterdiagnostik og selektiv abort, og jeg var i gruppe med Johanne Nielsen, Annelise, Julia og Natasha. Vi kom frem til en problemformulering, der lød således: hvilke konsekvenser har udviklingen af fosterdiagnostik for anvendelsen af selektiv abort efter 1960? Dertil har vi 3 underspørgsmål, og de lød sådan: hvad tilbød man af undersøgelser i forbindelse med fosterdiagnostik før i tiden og til dags dato? Hvordan har udviklingen af forholdet mellem fosterdiagnostik og selektiv abort været siden indførelsen af disse? Og til sidst, skal screening af Duchennes muskelatrofi tilbydes i forbindelse med prænatal diagnostik i Danmark? Konklusionen til første underspørgsmål er: man kan konkludere, at der er sket en udvikling gennem årene i forhold til nye muligheder for fosterdiagnostik. Man kan i dag foretage 5 forskellige typer prøver. Det er fostervandsprøve, hvor man undersøger fosterhinden, og så undersøger man indholdet af alfa-føtoprotein. Så kan man undersøge familiehistorien, altså baggrunden for genetikken, og der finder man blandt andet arvelige sygdomme, eventuelle bærere og så smittefaren deraf. Og så er der kan man undersøge via ultralydsscanning, og der undersøger man for synlige misdannelser, eventuelle hjerteslagsfejl og så nakkefoldsscanninger. Så er der blodprøver, hvor man kan undersøge koncentrationen af HCG og PAPPA. Og så til sidst kan man foretage en moderkageprøve, altså en moderkagebiopsi, hvor man undersøger for kromosomsygdomme, arvelige sygdomme, og ja. Det er gået fra at være få kvinder, der fik tilbuddet om fosterdiagnostik i starten, til at være alle i dag. Konklusionen til delspørgsmål 2 er: i dag får langt de fleste foretaget en eller anden form for fosterdiagnostik, som oftest nakkefoldsscanning, der foretages efter 12. svangerskabsuge. Forholdet mellem fosterdiagnostik og selektiv abort er selvfølgelig tæt, da man først kan tale om selektiv abort efter indførelsen af fosterdiagnostik. Og så konklusion til delspørgsmål 3. Ud fra vores argumenter i afsnittet kan det være en god idé at tilbyde screening for Duchennes muskelatrofi, da kvinden kan være bærer og derved overføre sygdommen til det kommende barn. Antallet af sygdomsramte stiger også hvert år, og derfor vil sygdommen hele tiden udvikle sig, og flere vil blive ramt. På daværende tidspunkt gav de 3 konklusioner os en samlet konklusion, og den lød således: at få foretaget en selektiv abort er blevet mere og mere almindelig i dag, dels på grund af den udvikling, der er sket i samfundet, men mest af alt på grund af den udvikling, der er sket inden for den naturvidenskabelige verden. På baggrund af vores undersøgelser og databehandling kan vi konkludere, at selektive aborter er steget en del siden fosterdiagnostikken blev indført. Dette kan både betyde, at flere og flere kvinder har fået tilbuddet om fosterdiagnostik, og dermed også flere og flere, der vælger at abortere. De metoder, vi har anvendt, har været inden for fagene biologi og historie. De historiske metoder, vi anvendte, var en kildekritisk metode samt en kvantitativ metode. Med hensyn til den kildekritiske metode var det især den tendentiøse side, der havde vores opmærksomhed. Vi arbejdede en del ud fra artikler fra Etisk Råd blandt andet, og det var også især her, at den kildekritiske metodeanalyse kom ind. Etisk Råd anvender blandt andet en ekspert ved navn Preben Wilhjelm, der, som de også selv skriver, er fuldstændig enige med deres egne holdninger. Dette bevirker en stærk tendens i artiklen. Med hensyn til den kvantitative metode, så er det primært i det statistiske materiale, som vi har fået udleveret, at vi har anvendt det. Og det var i form af vores syn på graferne og hvad vi har kunnet udvinde fra dem. De biologiske metoder, som vi har taget højde for, var hypotetisk deduktiv metode og induktiv metode. Disse metoder har vi dog ikke selv haft mulighed for at anvende, men vi har studeret forskernes anvendelse af disse. Med hensyn til induktiv metode, så kan man blandt andet se på sammenhængen mellem en sammentrukket nakke på nakkefoldsscanning og så på den procentvise antal, der rent faktisk fremkommer at have Down syndrom.
Derved har man fundet ud af, at der er et tydeligt sammenhæng mellem en sammentrukket nakke og Down-syndrom. Med hensyn til den hypotetisk deduktive metode, så har vi kunnet se, at eksperter på Duchenne-området næsten udelukkende i starten kun kunne lave observationer om sygdommen. Derved kunne man sætte en hypotese på området, og det har i princippet ikke ændret sig endnu. Udviklingen omkring det er også noget, man kun kan sætte sig frem til, eller kun kan gætte sig frem til. Man kunne se, hvordan udviklingen har været før, og så har man kun kunnet gætte sig frem til resten. Hvad fagene hver især ikke har kunnet give sig, ikke har kunnet give, det er, at biologimetoderne i sig selv ikke har kunnet give et indblik over den tendens, som kilderne har haft. Så man har ikke kunnet sådan tage holdning til, om den viden, du har fået at vide, rent faktisk har været sand, medmindre du var ekspert på området selvfølgelig. Modsat har historiefagets metoder heller ikke kunnet give et indblik på over den videnskabelige viden, som vi har fået at vide, udover at den har kunnet sætte det i et kvantitativt perspektiv. Til sidst har jeg lavet en afsluttende konklusion, og det må være, at mange i dag vælger at få foretaget en abort på grundlag af fosterdiagnostik. Om det er fornuftigt rent etisk set, skal jeg ikke kunne argumentere for eller imod, men faktum er, at det forekommer. Sammenhængen mellem fosterdiagnostik og selektiv abort vil også være, at man ikke kan tale om selektiv abort, før fosterdiagnostik kom på tale.